Hej alle sammen, og velkommen til denne video. I dag skal mig og Emil og Oliver ud og se en villagers hemmelige base. Og vi prøver at leve overalt. Men nu ser vi, hvad der sker. Lad os begynde. Men vi spawner vi har allerede begyndt lidt, hvor at vi fik et sværd, fundet sværd og guldhammer. Halløjsa. Jeg går i mine nye Gucci-sko. Kan I lide dem? I kender nok Emil, den skøreste, Ejsa. den sjoveste og mærkeligste YouTuber, jeg kender. I kender nok ham her, Au, mine fødder. hvis han gider at tale. Hej. Hej, Oxy. Ja, det er Hvad også laver du her? det ved jeg ikke. Jeg er lidt efter en villager base. Ja, Okay, det er Ja. mig. men Ja. vent, kan I se det der, drenge? Hvem er det der? Er det der? Skal vi lige prøve at gå ned så? Ja. Hallo? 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 Er der nogen? Hvem Hallo? Hallo? Hvem er du? Hallo? Hvem er du? Hallo? Hvem er du? Hej. Jeg hedder Lars. Hvad Hej, laver du? Lars. Hvorfor er du fanget? Jeg har ventet på jer. Okay. Hvor kender du fra os? Hvor kender du os fra? Det er en lang historie. Men jeg ved, I leder efter en villager base. Hvordan vidste du det? Ja. Kan du fortælle os, hvor den er? Ja. Nej, det kan jeg ikke. Hvorfor? Vi har diamantsværd til at Jeg dræbe har dig. diamantsværd, der skinner. Ja. Okay. Kan I se det der hus, jeg kigger på nede? Ja. Ja. Bare Ja. gå bag i det, og så finder I måske noget. Okay. Tak, Lars. Tak, Hej, Lars. Og der er minecarts. En minecart. Hvor tror I, Okay. det her leder hen? Det ved jeg ikke. Nå, Men lad os bare prøve. Jeg skal lige give jer et skub. Ja, Nej, tak. jeg giver dig et skub, Malik. Ja. Dreng, jeg kommer. Lad os finde ud af, hvor den ender. Ja, jeg kan vide, hvor... Jeg tror måske, vi kommer hen til villagers base, eller... Jeg ved, hvad vi gør. Jeg håber, vi kommer hen til den hemmelige villager base. Nej. Nej, hvad? Hvor er du? Okay. Hvem er du? Hej, Grete. Grete? Hej. Hvad laver du? Grete. Det var kommet ud af den minecart. Hvorfor er du fanget, Grete? Jeg har ventet på jer. Er du endnu en af de der skøre personer, der Kender venter du på? Lars? Ja, jeg kender Lars. Nå, men er det her villager... Er det villagerens base, vi kommer til her? Jeg kan desværre ikke fortælle jer, hvor villagerbasen er. Fortæl Jeg er os med, det, eller og vi vi dræber er min dig. svær. Fortæl os det, eller vi dør. Jeg er lidt ligeglad. Okay, vi ses. Grete. Dreng, der er noget heromme. Hvad? Han kommer. Ikke greb hende. Vi slipper den bare lige. Alligevel. Vi slipper den fri. Okay, Grete, der var du heldig, at mine venner stoppede mig. Kom, Næste dreng, der er gang noget jeg herovre. ser dig, så er du færdig. Der er noget herinde. Hvad står der? Det er villagerbasen. Det er Jeg bor en villagerbasen. villager. Ingen adgang. Nå, Der er ingen, der Skal står. vi lytte på skiltene? Nej. Nej. Wow. Hvad er det? Wow, lad os lige tjekke ovenpå. De er virkelig... Du må ikke gå herned. Okay, TNT. vent, jeg så noget her. Der er en bog. Der Der er en bog. bog. Jeg kigger lige i den. Ja. Der står. Den hemmelige plan til at udrydde byen. 100 stacks TNT og en knap. Så siger det bang bang og boom. Muha. Hilsen villager Erik. Erik. Hvad? Hvem er Erik? Jeg synes, der er lidt mere end 100 TNT'er her. Men Vent, drenge. hvad er det her? Hvad er det her? Hvor kom det fra? Hvor? Prøv at trykke på den igen. Dreng, måske det hernede, der står, du må ikke gå herned. Ja. Nej, lad os gå herned alligevel. Kom ned. Hvad er det for en lyd? Jeg kan høre sådan lige... Ja, det kan jeg også. Vent. Kan I ikke komme ned? Jo, sådan der. Dreng. Okay, Den villager. Alex, du går først. Jeg ødelægger den bare, jeg er ligeglad. Der er blevet taget nogen til fange. Sådan der. Hvad? Der er villagers. Hvad? Dø. Du skal ikke skyde mig. Hvad sker der for dem her? Hvorfor er de vendt på hovedet? Jeg tror, villagersne og
Iron Golem. Jeg skal lige op herfra, før jeg dør. Ja, også Ja. mig. Skal jeg Men altså, jeg forstår ikke, hvad men den her lyd gør. Nå, jeg prøver bare lige hurtigt at sove i den her stop. seng. Det gør jeg også. Bror, Oh, fordi... shit. Nej, shit, jeg kom til. Hvad? Okay, Ja. hvad? I alverden. Hvad? Wow. What? What? Der er mange emeralder. Jeg tror lige, jeg stjæler 100 af dem. Mere faktisk. Ja, jeg stjæler faktisk bare lige hurtigt hele den her. Også mig. Hvordan gør du det? Drenge, Ja. prøv at Der er komme. en gang her, der er en gang. Der er en gang her. Hvad? Der er en stige. Hvad er det her? Hvor fører den op? Hvad? Hvad? Det forstår jeg. Hvorfor er den så lang? Hvad? Der er Dejland der er lys oppe. Drenge, vent lige på mig. Vent lige på mig. Det er nat. Vi kommer op til overfladen. Og det er nat. Der er en creeper. Pas på. Ah, Au. nej. Vent. Der er en baby zombie. Nej. Drenge. Au. Drenge. Hvad er det der? Hvad er det? Jeg prøvede lige at trykke på den. Jeg tror... Nej! TNT! TNT! Nej! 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 Ja, det var det for i dag. Husk at like og subscribe. Og hvis I vil gerne have, at vi laver flere Fed Basen-videoer, så skriv ned i kommentaren. Og hvis vi ikke har slået kommentaren til, så gå ned og like og slå klokken til. Det var det for i dag. Ses.